De fleste lever deres liv forfra, men nu skal vi møde en mand, der lever sit liv baglæns. For hvis man skal vide, hvem man er i dag, så skal man kende den forbruger, man var for 30 år siden. Så lyder budskabet fra 63-årige Helmer Christensen. Jamen altså, jeg har købt noget stødmælk i 69,5 kroner liter. Helmer Christiansen bruger hver dag 0,58% af sin vågne tid på at registrere, hvad han køber ind. Altså, det giver mig jo orden i tingene, det der med at måle og veje det hele. Alle indkøb, han har lavet siden 1982, er ført ind i et regneark. Så her har jeg altså simpelthen en liste over priserne på letmælk fra 3,52 i 82, og den sidste, jeg har, det er så i 2003, og holdt op med at drikke letmælk. Herfra kan han trække detaljer om sit liv ud. Data, som fortæller Helmer Christiansens livshistorie. Og så, det kan jo så også være et udmærket samtaleemne ved en bedre middag, hvor man så kan fortælle, at jeg ved nøjagtigt, hvor mange bæreposer, jeg har købt igennem årene. 372 bæreposer. I år? Nej, siden 82. Det er jo ikke mange. Nej, jeg genbruger jo også. Helmer Christiansen er tidligere regnskabsmedarbejder i forskellige ministerier. Jeg begyndte jo at føre regnskab, inden der var noget, der rigtig hed EDB, så det foregik jo altså med papir og blyant og i et ringbind. Ja, en kringle på 600 gram til 23,5 den 21. oktober 83. Det er først i de senere år, jeg er udelukkende gået over til olivenolie. Men der har altså en olivenolie 86 til 28,45 for en halv liter. Jeg kan forstå, hvis der er nogen, der tænker, at det er en lille smule vanvittigt. Ja, det kan jeg godt. Men altså, man skal jo have en hobby, ikke? Bopælen har heddet Frederiksberg i snart 40 år. Herfra kan han spore sit liv, fordi han kan se, hvor han har lavet sine indkøb. Det er min dagbog, hvor jeg kan se, hvad jeg har foretaget mig i den tid. Det var rugbrød til under 10 kroner kilo. Da jeg var ung og fattig, der røg der også margarine ind i indkøbnet. Det gør der ikke mere. Hvis jeg ser på mine kødindkøb, jamen altså, så er det jo altså bøffer, der ryger ind i dag. 201 kr. Tak for det. For mig er det rart at vide, hvad jeg foretager mig i mit liv. Og også at vide det i morgen, og hvad det egentlig var, jeg foretog mig for en måned siden eller for 3 år siden. Der har ikke været mange kvinder i Helmer Christiansens liv. Det er min mor. Han har værtshusbesøg noteret, men ikke så mange middage for to. Jeg har altid været den evige ungkarl. Hvad når du selv har valgt det? Ja, det er det. Og ellers ville det her jo heller ikke kunne have det at gøre. Og så var historien om mælken gået tabt. I 2003 stoppede Helmer Christiansen nemlig med at drikke letmælk. I stedet gik han over til sødmælk og tabte derefter 10 kilo på kuren. Spis fedt og bliv slank. Okay. Hele historien står her, mellem linjerne i et regneark. Og Helmer Christiansen har ingen aktuelle planer om at stoppe sin indtastning af data.